Velkommen til den her video. I dag laver vi en unboxing video til den her. Okay, så nu skal den åbnes. Og og så skal vi lige den der. Vi skal ind og så her. Og sådan. Okay. Der er 7 sønner der på. Ja, undskyld, jeg lader mig Søren til. Ej, så går du af! For satan da. Sådan, så. Så, for Sørensen. Og lad os se, hvor stort det er. Det er okay, den er stor. Klar. Er der mere? En lille kop. Ja, det hjælper sgu. Er det står noget, du skal se med det. Jeg prøver at få det der af. Oh my god. Okay, det her. Vent. Hvad hun er det her? F er det her? F hun skærer med den her. Hvordan? Hvad er i? Der er Hulk. Og det her det er Hulk. Det ligner det. Hvis det ikke er, så bliver jeg overrasket. Gør nu. Og så har vi også lidt ben, der skal på. Sådan. Den der. Det her, det er så Hulk. Ej, så lad dog være. Sådan, se. Det er Hulk. Nej. Sådan der. Og så er det det her, der skal ske. Kigger I? Ej. Se. Så har vi den her. Og det første, vi gør, det er tryk. Okay, jeg kan lige holde det en lille smule bedre.
Ja, sådan der. Nu er der mere lys også. Sådan der. Okay, kig. Så er det. Jeg viser lige igen, hvis I ikke så det. Sådan. Okay. Det burde I så. Sådan der. Oh my god, hvor. Oh my god. Den røg langt. Ja, sådan der. Så har vi den, og så har vi også den her, jeg ikke aner, hvad jeg skal gøre med. Det er det her billede, der skal på. Men jeg ved ikke, hvordan jeg får den her af. Og bare den masse af. Og jeg har lige fundet ud af det. Jeg skal bare hive i lortet. Sådan der. Se. Og så er det her, der skal ske, når vi er færdige. Lige så sætter man den i her. Og bagefter, ja, så kan vi trykke den. Ja, der er det. Hvor susen da. Og så sætter vi den her i der. Så. Og så kan man sætte den på sit penalhus, så går der det der hul. Lige der, hvor min finger er. Kan I se det? Ja, du skal ikke ryge af endnu. Og det her, det er sættet. Fordi, hvad er der? Der er 3 andre figurer, man kan få. Det er jo noget, hvis I har fået dem alle. What the... Vent, jeg skal... Hvor det tæt her. Altså, der står, at lyset er mørket og tækker lige. Det gør den. Det gør den. Den lyser seriøst. Helt seriøst, jeg mener det. Og så har vi også den her, som... Det er en hat. Wow. Så. Ja, det har taget 7 minutter, den her. Nå, farvel.